Jeg vil planlægge den banket på min måde. Hvorfor skal man leve med de regler, som man har? Luk porten op! Fordi der lavede reglerne for andre dem, der var. Så skab selv dit liv og vær smuk inden ny. Har du tro mod dig selv, bliver du lykkelig. Deres højhed, det her vil kongen ikke bryde sig om. Det er meningen, de skal invitere hertuger, greber og andre aristokrater. Dem inviterer jeg også. Sammen med alle mine venner her i landsbyen. Deres højhed, jeg må på det strengeste fraråde det. Den slags gør man simpelthen bare ikke. Måske er tiden inde til at prøve noget nyt. Flyv ud mod din drøm. Du skal bare blive ved. Og hen himlen hernede. Den fisk trænger til hjælp. Vi starter med desserten. Øgens fisker, bevær! Tim Tim elsker chokolade! Chokoladepudding? Ja, det er en rigtig god idé. Fisker! Dans uden at tænke, tænk hvis jeg vandt. Gør dig fri, for hvis ikke du prøver, så lever du her. Det gør man bare ikke. Det gør man bare ikke. Det gør man bare ikke. Eller beige. Hvilken farve kan du lide? Pink! Perfekt.